Vi sidder i bussen på vej til Berlin. Den er med det. En. Halløjsa. Vi er på vej til selveste muren. Der ses der smager. Got the same heartbeat, but hers is falling behind. Nothing in this world could ever bring them down. Godmorgen, Jens. Ja. Godmorgen, Karina. Vi skal over og spise morgenmad. Ja. Jo, det tænker jeg. Jo, det er det. Nu er vi ankommet til Checkpoint Charlie. Og det er faktisk rigtig hyggeligt. Ja, det er faktisk dejligt. Jeg tror, at det er ham der blev død, tror jeg. Ja, det tror jeg. Har de billeder? Tager billeder? Var det ikke? Checkpoint. Ja, lige nu der skal vi til at høre om Checkpoint Charlie. Ja. Og det er Anne-Mette og Jeppe og Nikolaj, Laura og Emma, der fortæller om det. Luk grænsen med amerikanske føde. 27. juli 1990, så blev Checkpoint Charlie nedlagt. Anne-Mette, udvalgte! Der var en anden, der gik ind. Er I klar, eller hvad? Fordi vi starter, vi tager den forfra, tror jeg. Ja, vi står her og prøver at skyde en video med pigerne, der skal løbe, men de er totalt håbløse til det. Det går slet ikke det her. Go! And he says, I wish that I could be like. Vi skal finde ud af, hvor vi er henne. Ja, og vi er på fotosafari. Var det ikke den derovre? Ja. Og hvad? Tager vi video igen? Ja. Jeg kan ikke lade det der. Hvor er det? I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. Nu har vi lige afsluttet vores fotosafari, eller det vil sige, at vi har lige taget det sidste billede. Vi skal se Rigsdagsbygningen. Ja, og der er rigtig langt. I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids. Of the committee building, which is tunnels to come to the assembly. This is the main building of the government, the Kanzleramt, so it's the place where Angela Merkel works. There we have a big installation on the floor. Lige nu der sidder vi og spiser Brötchen. Nur ein bisschen. Ja. Is it good? I don't know. It is I like out in der Bene. saffron. Ah, ja. Wir sitzen mit Wir sitzen mit Janni, Ja. Tschüss. Camilla, Tschüss. Caroline und Thomas. Ja, Thomas ist verschwunden. Hier ist verschwunden. Lad os spise nogle donuts. Og længe leve livet. Og nu har vi fået vores donuts. Yeah, they're invincible, and she's just in the background. And she says, I wish that I could be like the cool kids. Er det godt, Sandra? Ja, det er faktisk meget. Hvad er det, du har bestilt? Hvad hedder det? Chokolade? Var det det samme som de andre? Nej. Hvad har I bestilt? Iskakao. Iskakao. Må man smage? Må man gerne. Smager den godt? Ja. He says I'm talking with a big smile, but they haven't got
Hvad filmer I? Har du ikke lagt mærke til, at vi har gjort det hele tiden? Det skal med. Eller faktisk Know where that